Jeg har altid drømt om at lave en Lego stop motion film. Og nu har jeg tænkt mig at gøre det inden for 24 timer. Men hvad er stop motion egentlig? Stop motion er en filmteknik, som vi har brugt i flere årtier. Og nogle af de tegnefilm, som I sikkert har set, de er faktisk lavet i stop motion. De legendariske serier Byggemand Bob og Pingu, de er lavet i stop motion. Der har været et stort team, som har taget et billede af en figur, rykket figuren, taget et nyt billede. Og når man har gjort det 24 gange, så får man en animation, der varer 1 sekund. Det vil sige, at for at man kan lave 1 minut stop motion, så skal man altså tage 1440 billeder. Og nu ved jeg godt, du sidder og tænker, det var ikke så mange, det er vant til med Instagram. Men vi er altså begrænset på tid. Så derfor så tænker jeg, at vi ikke kommer til at tage 24 billeder per sekund. Vi kommer til at tage 12 billeder per sekund, så vi lige halverer den her tid her. Og desuden så er det jo min første stop motion video. Jeg tænker ikke, der er nogen mennesker, der har nogen store forventninger til mig. Inklusive mig selv. Og vi kommer til at lave den her stop motion film ud af Lego. Så til det, der skal vi lige bruge noget Lego. Så nu har vi lige prøvet en stop motion test, og jeg synes faktisk, at jeg har godt styr på det. Jeg ved godt, at I sidder og tænker, okay Morten, det har du ikke. For at vise, at I alle sammen I kan lave det her derhjemme, så kommer vi til at gøre det på telefonen. Og det har ikke noget at gøre med, at jeg ikke ved, hvordan jeg ellers skal gøre det. Eller at det er det nemmeste, og i og med, at jeg er mega noob, så giver det mest mening at gøre det med telefonen. Noget af det vigtigste, man skal bruge til at lave det her stop motion her, det er en lampe. Det er fordi, at man ikke må lave stop motion ved et vindue eller ved lys, som simpelthen bevæger sig eller skifter sig undervejs. Fordi så får dit billede sådan et meget flicker-effekt, lidt ligesom det her. Og jeg ved godt, du tænker, okay, det ser faktisk ret sejt ud. Men det er ikke så professionelt, og vi er jo mega professionelle her på Mortens kanal. På vores mobil, der downloader vi appen Stop Motion Studio og plager vores forældre om at få pro-versionen. Og inde i appen her, der ændrer vi vores billeder i sekundet til at være 12 billeder per sekund. Og så sætter vi alt lys til at være manuelt. Nu mangler vi bare at få bygget vores Hollywood setup her på vores bord. Først så skal vi bruge en byggeblad, som vi kan bygge alt på. Og i det her tilfælde her, der bruger jeg bare en grøn byggeblad, fordi at det er min yndlingsfarve, og fordi det ligner vildt meget græs, som I tydeligvis kan se. Jeg har faktisk været nede og købt den her kasse Lego, kun fordi at jeg vil bruge de her to figurer, der er i. Jeg synes bare, de er mega cute. Men jeg har seriøst brugt over 1000 kroner på det her Lego, aka plastiklegetøj. Så husk forresten at subscribe, så jeg går konkurs. Jeg tænker, at vores lille hus her skal forestille sig at være på en villavej. Derfor har jeg også købt de her veje, som jeg ihærdigt prøver at sætte op. Det går overraskende dårligt. Så har jeg købt den her søde lille bil, fordi den var på tilbud og er mega cute. Og fordi jeg fik en vindmølle med. Jeg har fået skrevet et utroligt dårligt manuskript. Nu skal vi simpelthen i gang med at lave magien. Vi skal i gang med at rykke rundt på figurer. Vi skal tage en masse billeder, og det kommer til at tage sindssygt lang tid det her. Men jeg glæder mig vold meget til at se resultatet. Godmorgen alle sammen. Det her, det er en ny dag. Jeg brugte måske 4-5 timer på at tage billeder i går, og jeg tror, jeg har taget over 1000 billeder. Og vi har måske kun lavet sådan cirka 1 minut af den her film her. Det tager altså meget længere tid, end hvad jeg lige havde forventet, og det er meget sværere, end hvad jeg lige havde forventet. Men bare lige husk, hvad vi aftalte, folkens. Ingen store forventninger, ikke? Så vi har lidt travlt nu, kan jeg mærke. Så vi skal bare i gang med at tage nogle flere billeder. Nu er jeg blevet færdig med at tage en masse billeder. Nu mangler jeg bare at redigere nogle dårlige lydeffekter ind, og mig, der indspiller voiceover. Jeg har 4 timer til at blive færdig med det her, så er det 24 timer gået, og vi skal helst lige holde den her titel her med de 24 timer, fordi 24 timer videoer, de er bare dejlige. Men lige om lidt, der får I lov til at se den. Nu skal jeg bare lige have sat en masse lyd på. Vi nåede det, venner. Vi nåede at lave
den her stop motion film inden for 24 timer. Er I klar til at se min kæmpe Hollywood produktion? Det tror jeg vist nok lige vi er. Og husk, som sagt, at det her min allerførste stop motion, så rigtig god fornøjelse. Her kommer min film Et klodset forhold by Morten Mønster. Ej, hvor var vores første date bare så romantisk. Jeg er helt enig, babe, og pas på, hvor du... Oh. Ej, hvor jeg bare klasset. Skal du have en hånd? Ja, tak. Nej, ikke på den måde, din tumpe. Hov, du har taget dit hoved omvendt på. Ups, så har jeg da prøvet at have øjne i nakken, men jeg havde da en meget god røv. Wow, du er virkelig plastikfantastisk. Jeg er bare så glad for, at jeg endte sådan her, og ikke som en klam plastikpose. Og så er du også meget billigere. Åh, hvor er du sød. Vil du ikke med ind og bygge en sandwich? Jo, jeg håber, du har salatklodser. Ej, vil du ikke spille en kedelig romantisk sang på din guitar? Jeg kan kun det der kæmpe hit, som alle burde høre med Morten Mønster. Ej, han er så lækker, ham Morten. Ja, de andre sange er ikke værd at samle på. Jeg bygger, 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 bygger. Sætter en, sætter to, sætter tre. Det er et hus, som jeg vil have. Du får min plastik til at smelte. Jeg føler virkelig, vi har et forhold, vi kan bygge på. Skal vi ikke lave en baby? Jo. Rækker du mig lige en arm og en fod? Sådan. Hvad skal hun hedde? Hun skal hedde... Klods Hans. Ej, det er virkelig et smukt navn. Hvad laver du? Jeg prøver at gå på knæ. Med din numse? Ulla, vil du være min for evigt og gifte dig med mig? Åh, ja. Hvis du lover, at vi tager på bryllupsrejse i Legoland. Det var simpelthen min allerførste stop-motion-film nogensinde, og ja, den blev ikke, altså den kunne sagtens have blevet bedre, det ved jeg godt, den kunne godt have været bedre, men som sagt, det var min allerførste, og den første film er aldrig den bedste, men jeg er super stolt af, at jeg satte mig for at lære noget, og nu har jeg lært det, og det er jeg bare stolt af. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg nogensinde kommer til at bruge i fremtiden, men det er altid fedt at kunne lære noget nyt, og jeg håber også, I har lært noget nyt i dag. Tusind tak, fordi at I så med. Skal jeg lave noget mere af det her, så smid et like, og husk at abonnere. Det er gratis, det er nemt, og det er lækkert. Vi ses i min næste video. Adios, amigos.